verliebt. Ja, hi. Nå. Hej. Nina Andersen står her ind til psykiatridemonstration. Som du kan se herover, så har vi forskellige banner. Nogle, jeg har lavet. Den første. Psykofarmaka kan dræbe. Stop, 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 stop. Så er der meditation. Giver indre ro. Følelser, det store banner. Følelser, det lige med psykisk sygdom, at vi alle skøre. Så er der psykiatri dræber. Og opfundet diagnoser. Og nogle andre bagfra os. Aroma styrker sanserne. Det er stort set det budskab, der er i dag, fordi jeg gerne vil stoppe psykiatriske tilfælde, psykiatrisk overgreb og generelt oplyse befolkningen omkring, hvad der egentlig sker i psykiatrien. Det var lige det første. Og herover, hvis du kommer med, der har vi skrevet nogle ting, mig og Indre Jamila, omkring psykiatri. Og det første, vi kan tage den første her. Der står der drab i psykiatrien. Og her står der afskaf psykiater. Fordi det er problemerne, det er, altså det er psykiaterne, fordi det er dem, der medicinerer, dem, der gerne vil give masse psykofarmaka for at undertrykke folks følelser. Her står der nej tak til robotter. Ja til mennesket. Og så har vi lidt længere over. Der har jeg skrevet afskaf elchok. Det er elchok, elektroshock, ECT behandlinger, der skal stoppes. Fordi det er ren tortur, og det, man bliver virkelig til en grøntsag. Så det er hvad jeg lige har skrevet her på stenen her inde på Christiansborg. Nu vil jeg over til min ven Henning og lige spørge ham om nogle spørgsmål. Om hvad han synes om psykiatri, hvorfor han er her i dag. Så det gør vi lige. Men jeg håber, at psykiatrien ændrer sig, og at psykofarmaka bliver afskaffet, og at der ikke bliver så meget tvang og problemer derinde. Det skal være en hjælp. Ja. Så, men nu skal vi over til Henning. Ja. Herovre. Okay. Men nu skal vi over til Henning, for at snakke med ham. Her står jeg sammen med Henning, som gerne lige vil interviewes. Hej Henning. Hej, hej Nina. Hvordan kan det være, at du er her i dag? Jamen, det er fordi, jeg vil meget gerne have oplevet omkring, hvordan psykiatrien den er. Og hvilken tid. Og så vil jeg meget gerne sådan, have det frem i lyset, hvorfor, at, altså, hvad psykiatrien gør skade, vil jeg hellere kalde det, ikke? Det er sådan set derfor, og så også fordi jeg bare gør andre op, jeg kalder det. Jeg støtter andre i deres arbejde, ikke? Det er derfor, jeg står her i dag. Nu siger du skade. Hvad mener du med det? Skade i psykiatri? Altså skade i psykiatri. Nu, jeg har den opfattelse, at når man ser på det på, det kan du sige, naturligvis hedder det, ikke? Så hvis du tager for eksempel hovedpinepiller og sådan noget, ikke? Det fjerner kun, det kan du sige, den der smerte, men det fjerner ikke årsagen, for eksempel. Så hvis du tager en eller anden, jeg har mange kontakter, venner og sådan noget, de lider det der angst, ikke? Og så har jeg bare kigget ind i det, og så både for at for eksempel de tager piller og sådan noget, ikke? Fordi der må være et eller andet bag ved det, siden at de tager de der piller for mod angst, ikke? Så det er derfor, jeg synes, at altså, det er, de får flere symptomer, end det gør gavn med at kalde det, ikke? Ja. Så det er på den måde, jeg synes, at det gør skade på den måde, ikke? Og jeg bruger heller ikke selv piller, så det er derfor, jeg sådan kigger på den der årsag der, ikke? Hvad synes du så om psykiatri i sådan overordnet? Altså, det er et kæmpe stort fupnummer, vil jeg kalde det. Mit eget syn på det er, at det vil blande bukstavlen af, eller sådan snige en slags, altså snige det der fupnummer ind, hvor at det, altså, De vil ikke gøre folk det gode, vil jeg kalde det. Overordnet set, så tager de røm på befolkningen, vil jeg kalde det. Men det gør det på en eller anden snedig måde, så ved at vende et eller andet billede om,
så folk de får et godt billede af psykiatrien, men det er virkelig et grimt billede. Det er på en måde sådan det overordnede blik på psykiatrien, der er. Er der noget, der kunne være anderledes, eller måske bedre i psykiatrien, end der er nu? Anderledes og bedre, ja. Altså, jeg vil sige, hvis dem, der er på de forskellige psykiatriske afdelinger og sådan noget, ikke? Nu, jeg har ikke så meget kendskab til lukkede afdelinger, men jeg tror, det er sådan lidt... Altså, det er ikke nogen afdelinger, jeg vil gå ind på i hvert fald. Hvorfor ikke? Ja, det er så fordi jeg selv har, eller min egen mor, hun er selv indlagt på en åben psykiatrisk, har jeg så fået at vide der, ikke? Og så når jeg så dernede og besøger hende i Næstved, hedder det, ikke? Holstedgård hedder det. Så altså når jeg går derind, så det bliver sådan en slags tæt. Man kan ligesom noget, at man bliver pakket helt ind. Altså det er sådan helt nedtrykt, hvad jeg kalder det, ikke? Og det er ikke noget, jeg sådan... Altså, der er ikke nogen, der vil synes om det, altså. Men det er sådan... Ej, det er en dum følelse, vil jeg kalde det. Hvor længe har din mor været derinde på den psykiatriske? Og min søster, hun sagde i går, det var omkring 10 år, tror jeg nok. Eller tilbage fra 2004, tror jeg nok. Hendes kontaktperson i et aktivitetsteam, hedder det. Hun sagde, at hun skulle ned til Næstved. Det var tilbage i 2004 eller 3. Eller 3 og 4 hedder det. Og så fordi at vi fik at vide, at hun skulle ned til Næstved, i stedet for at bo i nær København. Så fik hun ned, eller jeg fik så at vide i hvert fald, at i stedet, hun skulle ned til eksperter, hedder det. På den måde set, ikke? Og så tænkte jeg så, jamen, hvorfor skal hun så ned til eksperter? Det er jo lige så godt her i København som Næstved for eksempel, ikke? Og samtidig så stillede jeg bare spørgsmål til hende, hendes kontaktperson. Hun hed Rita eller noget, så det er helt præcist, hvad det var. Og så siger jeg til hende, eller så spørger hende, jamen, er der ikke nogen anden løsning? Altså, fordi, altså, godt nok tager vi hovedpiller, altså, dengang hedder det, ikke? Og så sådan overvejer lidt, jamen, der må der være noget eller andet, altså... Det kan ikke bare se folk på piller, altså det er som sagt min mor, der drejer sig om, ikke? Og så fik jeg bare det spørgsmål, der sådan, jamen, hvorfor skal hun så på piller og sådan noget, ikke? Og så fik jeg så den forklaring, at jamen, hun fik så det, sådan nogle chok om natten, eller vågnet op sådan, spontant, så var det. Og lå og skreg lidt, sådan, hvordan var det? Det var... Ja, hun skreg lidt sådan lidt værd, og så var der nogen, der syntes, det var forstyrrende. Og så skulle hun så have de der piller der, og så sendes ned til Næstved, i stedet for at have de der eksperter der. Og samtidig så... den forklaring, jeg så fik, det var, at hun skulle ligesom en slags en bro mellem den fantasiverden og den fysiske verden. Det var den forklaring, jeg fik der, og så tænkte jeg, der er et eller andet forkert her, fordi sådan er folk ikke. Det virker lidt forkert. Og så bliver hun så sendt derned, og så har hun så faktisk været der lige siden i Næstved. Har hun så ikke fået det bedre, siden hun har været derinde i 10 år? Det er rigtig lang tid. Jeg har fået det bedre. Altså, hvis jeg ringer ned til hende sådan, og spørger, om hun har fået det bedre, så siger hun, jo, det går bedre og bedre og bedre. Og det er det samme svar, jeg ville få om 10 år, hvis det var det, ikke? Men hvis man forestiller sig en 50-60-årig, sådan, der ligner en på 90 år, altså rent udseendemæssigt og overvægt og sådan noget, ikke? Optager den? Så vil jeg sige, at det er ikke et... Altså, hun ser godt ud. Pillerne får det ikke til at blive bedre overhovedet, langt fra. Okay. Er du tit ude at besøge hende, din mor, ude på psykiatrisk afdeling? Ikke ofte, nej. Det bliver kun ved højtid og sådan noget, når mig og min søster, vi sådan finder tid til det. Det er sådan, at tage den der lange vej ned til Næstved, altså det tager måske ikke så lang tid, når man planlægger og sådan noget, ikke? Men samtidig, når man så skal tage afsted tidligere om morgenen, og så kommer jeg afsted, eller tager hjem senere om aftenen, hedder det, ikke?
Det er sådan, samtidig også lidt af en belastning, fordi man sådan skal tage en hel dag ud af kalenderen, og samtidig med, når man så skal tænke på sin egen opgave herhjemme, ikke? Så det er ikke særlig ofte, men planen, eller kan jeg sige, vores tanker, det er i hvert fald at besøge en gang om måneden, i hvert fald, så vi sådan kan holde den opdateret, ikke? Hvad så, har hun fået nogen diagnose sat på sig, en psykiatrisk diagnose? Det har jeg fået, hun har fået, ja, men jeg ved ikke, hvad det er, faktisk. Okay, så er der faktisk også manglende pårørende, hvad hedder det, altså, du får ikke sat ind i, hvad der sker med din mor, med behandling og journal og så videre. Det er som, det bliver holdt hemmeligt for dig? Ja, holdt hemmeligt. Jeg har spurgt et par gange før, om hvordan der vil ledes, men det er ikke noget, jeg har fået svar på. Kender du nogen udover din mor, der har været på en, måske den lukkede afdeling og blevet til en zombie ved medicinering? Okay. Ej, det gør jeg så ikke lige i øjeblikket. Jeg har dog en veninde, der har været inde på lukket før. Jeg har faktisk to. Der har været hende den ene, hun har været inde på en lukket afdeling. Hun er også kommet ud igen. Hun har noget andet, under noget andet medicin. Hun er så rigtig svær at prikke til, vil jeg kalde det. Eller sådan, ligesom at få hul på, ligesom at få til at kommunikere overhovedet. Og der, det er faktisk tilbage for 5 år siden, cirka 5 år siden. Hun hjalp mig også med noget eller andet, jeg kunne bo hos hende i et stykke tid og sådan noget, men der blev jeg så kyldt ud af hendes kontaktperson. Men hun altså det er også gået helt galt for hende, vil jeg kalde det, ikke? Hun så på den positive måde, at jamen, jeg får medicin gratis, og ej, hvor er det godt, ja, hun har det godt. Og så tænkte jeg, nej, du har det ikke godt, kan jeg se. Men hende den anden, hun er så mere sådan ret vågen, vil jeg kalde det, over for psykiatrien. Hun nægter at gå tilbage, men hun kender det så indenfra. Så hvis hun skal oplyse om andre om det, så vil det være endnu bedre. Så det er de to, jeg sådan egentlig kender. Hjælper medicinen, eller ændrer den, så personen til den bliver en helt anden? Kan du kende din mor, når hun er på medicin? Altså, jeg vil sige, jeg savner hende lidt. På den måde, altså, hvis jeg skruer siden 10-12 år tilbage, så altså, på den bevidsthed, hun havde dengang, ikke? Det var sådan, altså, den friske, altså, jeg har faktisk også et billede af, hvordan hun så ud, sådan, før hun tog afsted, ikke? Skal jeg lige udslutte tilbage her? Altså det er altså, jo, det er altså psykiatrien så, fordi de har ændret hende på den måde, fordi hun har ikke den der bevidsthed, som hun kan sådan vælge at rave i det hele, som, ligesom vi andre kan, ikke? Men altså sidste gang jeg var nede på besøg, det var i gang i oktober måned her sidste år. Og så snart at hun siger nej til et andet, altså den der komfortzone, man ligesom har, ikke? Så har jeg ligesom den der præsident talt hedder det, ikke? Så jamen, det er ikke sådan, det kører, og nej tak, og sådan noget, ikke? Altså, den der frygt for den der terrorbarriere, vil jeg kalde det. Det kan godt være, den bliver mødt, men man går så også direkte tilbage i selve komfortzonen, ikke? Og det er meget, meget svært at ligesom at stille ind på hende, fordi at jeg meget gerne sådan selv gør det med egen spørgsmål, sådan så at hun, jeg kan få hende til at vågne op i hvert fald, ikke? Eller blive nysgerrig på den måde, ikke? Forstår jeg godt. Ja. Tusind tak for din udtalelse, og jeg håber virkelig, at hun snart kommer ud og får det bedre, og får styr på hende. Helt sikkert. Så tak for det. Det var så lidt.